til at placere sig selv rigtig godt, rigtig i kampen. I Danmark kommer der i april måned en kvalifikation til verdensmesterskaberne i blandt andet Warcraft, kaldet ESWC. Alle, der er interesseret, kan deltage. Se mere information på mediumakers.com. Hej, og endnu en gang velkommen til Nintendo Hjørne. I dag der skal vi se nærmere på to Nintendo DS-spil, og vi skal snakke med en hjemmeside, der hedder N-Club, om et kommende arrangement, som de vil holde for Nintendo-nørder. Det første spil, vi skal se på i dag, det er Super Monkey Ball. Det er det samme spil som til GameCube, hvor du som en lille abe i en bold skal igennem nogle forhindringsbaner ved at trille den her abe her igennem dem. Og det kan være lige fra de allernemmeste, hvor det bare er fra punkt A til punkt B, til sådan nogle slalombaner eller meget, meget, meget komplekse baner, hvor du skal have rigtig god timing og meget, meget god styring. Det er et rigtig sjovt spil, men når man kommer til de mere hardcore baner, så kan man altså godt gå rimelig kold. Det gjorde jeg eksempelvis. Men jeg spiller, det spiller jeg stadig spiller i øjeblikket. Det er rigtig sjovt, og der er også en masse små minispil med. Der er Monkey Golf, hvor du så spiller et golfspil med de her aber her. Så er der et Monkey Bowling spil, som er, der næsten giver sig selv. Så er der et racing spil, hvor du så bare skal race i bolden. Så er der et fighting spil, hvor du skal i first person shooter stil, så skal du rende rundt og skyde nogle af de her aber i bolden her. Og det gør du så med touchscreen og med krydset. Der er også Monkey Hockey, et sådan et air-hockey-spil der, hvor man så også bare skal tegne sit bat, man slår med bolden til, og så skal man så skyde den afsted med det her bat her. Spillet det kan spilles enten ved hjælp af touchscreenen, hvor man så styrer pladen, eller man kan gøre det ved hjælp af de almindelige piltaster, der er på DS'en. Jeg valgte at bruge piltasterne, da det er en lille smule mere præcist end at bruge touchscreenen, som der ofte går meget galt. Men Super Monkey Ball, det er et rigtig sjovt spil. Det er mindst lige så godt som til GameCube'en, og grafikken er god, og lyden er god, og det kan købes i butikkerne nu. Spil nummer 2. Det er The Rob Rabbits, en forfører til Plastic Rob, som der udkom i marts sidste år til Nintendo DS på lanceringsdatoen. Ligesom i det spil, så går det her spil ud på, at du som fyr skal score en pige, du møder. Det gør du ved at løse en masse små opgaver. Spillet går nemlig ud på, at du får en masse små gakkede opgaver, som du så skal løse ved hjælp af touchscreen eller ved hjælp af mikrofonen. Knapperne bliver slet ikke brugt i det her spil her. Så der er også nogle andre mænd, der gerne vil score den her pige, som du er interesseret i. Dem skal du så konkurrere ved. Det kan eventuelt være i en The Ultimate Sten og Saks papirudfordringen. Eller det kan være, at du skal løbe hurtigere op ad en modgående rulletrappe før dem. Der er alle mulige sjove udfordringer i det her spil her. Det bliver ikke så nemt kedeligt, og der er tre forskellige sværdesgrader. Hvis du har klaret dem alle sammen, så vinder du en bonus sværdesgrad. Så der er tid nok at give sig til i det her spil her. Der er også en masse andre små ting i det, og så er der noget, der hedder Maniac, hvor du kan dresse en pige, som du lyster. Og så er det generelt bare et rigtig sjovt spil. Man bliver ikke rigtig træt af det, fordi den gør brug så godt af alle DS'ens muligheder. Vi har Christian og vi har Daniel her, og de skal fortælle lidt om N-Club. Hvad er N-Club? Jamen, N-Club det er et mødested for danske Nintendo-fans. Det er en hjemmeside, striber, hvor man kan gå ind og møde andre Nintendo-fans fra hele landet. Folk med samme interesse. Man kan gå ind og skrive vores forum og besøge vores chat. Man kan læse anmeldelser og nyheder osv. Og vi har omkring 600 medlemmer, så der er mange andre, man kan møde derinde. Og hvad laver I så på N-Club? Ja, mit navn er som sagt Christian, og jeg er administrator ved siden. Ja, min hovedfunktion er at sørge for, at alt fungerer, og at det kører, som det skal. Man altid kan gå ind på hjemmesiden, og der kommer nye funktioner løbende. Jeg har hovedansvaret, det vil sige, at det er mig, der står for, at det hele kører, som det skal og glider. Og derudover så er jeg også primus motor i vores live arrangementer, som vi fortæller om lidt senere. Ja, jeg er gået hen og blevet PR-ansvarlig for nylig her på N-Club, og det er simpelthen fordi, at vi godt vil nå ud til nogle flere brugere, og derfor mener vi, at det er en opgave, jeg bør gå ind og varetage. Hidtil så ellers sidde som skribent og nyhedsanmelder, og hvad der ellers har været af løst arbejde på siden gennem tiden. Og så både mig og Christian og flere andre fra crew er så meget aktive omkring vores kommende arrangement, Live 4, som er et kæmpe arrangement, vi lægger op til her snart. Hvad er Live 4 så?
Live 4, det er, som navnet lyder, et live arrangement. Det vil sige et forum, hvor folk mødes en weekend for at spille på Nintendo-konsoller og på maskiner. Og sidste gang, der var vi omkring 50 mennesker og forventer at være det igen i år. Det vil sige, vi har over 20 skærme sat op og en stor skærm, hvor vi så i løbet af denne weekend laver forskellige typer konkurrencer. Jeg kan afsløre allerede nu, at det bliver den 29. og 30. april i år. Vi kommer til at holde det næste. Og I vil blandt andet kunne finde konkurrencer i populære spil som FIFA 2006, WarioWare, Polarium. Vi skal jo have nogle Nintendo DS-spil med den her gang. Og vi får selvfølgelig også vores berømte retro-konkurrence, som plejer at være meget, meget populær. Det vil naturligvis også vende tilbage den her gang, hvor man kan komme til at konkurrere i alle de gamle maskiner. Så det er simpelthen en weekend, hvor man kommer ud, mødes med en masse andre, kan vi sige konsolinteresserede, der er også mange, der spiller andet end Nintendo, men hvor det er primært andet Nintendo, der drejer sig om. Så det er simpelthen muligt for at komme ud og mødes med en masse mennesker, spille med i nogle turneringer og hygge sig simpelthen. Det er primært det, det går ud på. Hvis du kunne tænke dig at vide mere om Anklop, så skal du bare gå ind på deres hjemmeside, anklop.dk. Så kan du oprette en bruger, og så kan du melde dig til arrangementet, de holder her i april. Udover det, så holder Anklop og i samarbejde med GameZone TV en konkurrence, hvor du kan vinde 2 fribilletter til arrangementet. Det du skal gøre, det er at gå ind på vores hjemmeside, gzv.dk, og svare os på, hvad det nye Zelda-spil kommer til at hedde. Så udlover vi 2 billetter, som der kan vinde til 2 personer, til en værdi af 150 stykker hver. Det var Nintendo-hjørnet i den her omgang. Vi håber at se jer igen, og vi håber, at I kommer med til arrangementet, som Anklop holder. Yes, sir.